det endte med, at jeg tog denne her titel, som opstod i mit hoved. Jeg kom til at tænke på min lillebror Jesper, da han var 3 år gammel. Sad han i sandkassen derhjemme og kiggede op i luften. Jeg kom ind af havelån med min cykel og min skoletaske. Han er 5 år yngre end mig. Og så tænkte jeg, hvad fanden er han gang i? Så sagde jeg, Jesper, hvad laver du? Jeg nyder min tænk. Nå, hvad tænker du på? Hvor er stjernerne, når det er lyst? Fint. Og det synes jeg var en god titel.